vi det? Er du skør? Er du skør, Connie? Er en fjallehund? Er du? Er du en fjallehund? Hvis I skør. Kan du bare ligge der? Kan du bare ligge sådan? Skal du? Fjollet. Det er så fjollet. Det er så fjollet. Hvad siger du? Hvad siger du? Kan du ikke stå sådan hele dagen? Nej, det kan du ikke stå sådan hele dagen. Kan du? Det kan du da ikke. Det kan du da ikke. Ja. Hvad så? Hvad så der? Det er fjollet. Det var bedre. Det var bedre. Var det ikke? Ja, det var bedre. Skærhund. Skærhund. Er det skær? Er det skær? Er det skær? Kan du kløs på maven? Kan du? Kan du kløs på maven? Kan du det? Vil du gerne det? Skal jeg komme over og klø dig på maven? Skal jeg? Skal jeg komme over og klø dig på maven? Kan vi? Kan vi klø dig på maven? Dejligt. Stå rundt. Det er dejligt. Er det? Hvad kan du lave i dag? Kan du lave ballade? Skal du? Gå i skov? Hvad gør de? Fjolle.